angreb, jeg lige for date. Hvem har sponsoreret det her? Otse. Vi må sige, at de nye folk har virkelig leveret varen for Kasper Hjulmand og Kumpany. Ja, det er selvfølgelig det, træner håber på, når han ryster posen og sætter. Han får spiller ind, at han ser en reaktion fra.